bragt mange gamle bøger hernede, var. Ja, vi skal have kasseret rigtig godt og grundigt i dem nu. Fordi i den nye bibliotek, der får vi jo ingen magasin. Nå, jeg vil gøre noget ved det i løbet af de næste par dage. Men nu må vi vist tage til at komme op i udlånet igen.